Hej og velkommen til Røgvejr-rapporten. I dag er vi vilde med huler og hytter. Hvad vi har? Ja. Kæft, men jeg tror, vi havde prøvet det før. Vi har udset os nogle forskellige ting, vi skal lave. Den her bøv. Den ene, det er den her. Tibi Filippi. Det er en tibi lavet med tæpper og rafter også. Og ræb. Og sådan, altså standard tibi. Yes. Men så med tæpper i stedet for presenning. Yes, det lyder hyggeligt. Så skal vi også lave sådan en slæde her, hvor der er plads til to børn. Yes. Og så skal den trækkes to børn, af to voksne. Nå. Det er to forskellige steder. Nå. Så et barn og en voksen. Yes. Skal vi starte med at rejse en tibi? Ja. Eller vil du starte med en slæde? Lad os starte med tibien. Ja. Vi starter det små. Hov! Okay. Jamen, vi skal have dem her lined op. Jeg tænker, det her nede af bunden. Okay. Sådan! Okay. Og så låner vi bare lige et par tæpper til at lægge dem ovenpå, tænker jeg. Fordi så bliver det bare lidt nemmere, når vi skal... Så de kommer lidt op i højden? Ja. Yeah. How genius you are now. Vil du binde? Nej, det er okay. Jeg kan holde. Finder vi lige en tømmerstik. Ikke? Kæft, det er længe, som jeg har bundet. Nu skal vi bare have det rejst, jo. Er du klar? Wow. Hva? Verdens flotteste tibi. Det er lidt sådan Luna fra Bamsekøbing. Ja. Men det er meget sødt. Hold da op. Skal vi så have viklet noget ræb sådan rundt om, sådan så vi kan hænge tæpper på? Eller skal vi bare hænge tæpper på? Skal vi ikke bare hænge tæpper på? Måske. Vi vil prøve. Jeg ved ikke lige, hvordan vi ellers bare skal vikle ræb rundt om. Det forstår jeg ikke. Men der skal lige være plads til, at vi kan have bål inde i. Ja, man må ikke tænde bål inde i. Det står der. Følg det her lidt op ad bakke. Skal vi lige hente nogle flere rafter? Det kan vi godt. Vi har besluttet, at vi lige henter tre rafter mere, som vi lige stiller op af. Let's go. Skal vi tage den der? Den her? Den tror jeg er god. Den er høj. Ja, lad os tage den. Og med os mener jeg dig. Yes. Så den ved siden af, den tror jeg er rigtig godt. God. Den tynde her? Ja, det er bare support. Den er vildt lang, er den ikke? Jeg tror, det er ligesom den her. Og så en mere, eller hvad? Ja. Can you have it? Yes, yes. Very good. Then we go back. Yes. And build up a tibi. Det er lidt høj, dem her. I forhold til. Det er lige meget. Det er nærmest en tibi uden på tibien. Ja. Tibiception. Det er godt, hva'? Hold da op. Det er sgu da meget godt. Det ligner faktisk også mere en tibi nu. Ja. Det er perfekt. Nu er det ikke bare en træbuk med tæpper på. To sekunder, jeg henter lige noget... Ja. Prøv at se, der er kighold her. Ah, det er perfekt. Så kan jeg se, når der kommer forbudne gæster. Eller når vi får post. Nå ja. Det er brevsprang. Hvis du putter... Så går jeg lidt rundt om her. Så. Wow! Skal vi lige have noget god polstring, så det er meget åbent herovre. Ej, hvor hyggeligt, hva'? Det dufter det bare af klamme hundetæpper. Det her, hvad er det? Ja, det er den flotteste tæppetippe, jeg nogensinde har lavet. Skal vi ikke lige prøve at hoppe ind, jo. Så? Ej, det er hyggeligt, hva'? Her skal vi så sove i nat. Skulle man bare lige stramme dem her op indenfor, så kunne man jo rent faktisk... Man kunne ikke kigge på stjernerne hele natten, hvis man lavede. Sådan der, nu er det rigtig godt faktisk. Hej hej! Du skal komme ind og kigge, Magnus. Godnat! Se, hvor hyggeligt, hva'? Hej hej! Hej! Ej, det var hyggeligt! Nå, skal vi bygge en slæde? Ja. Lad os. Vi er nødt til at skulle bygge en lille slæde nu. Ja. Den ser sådan her ud. Der er ingen forklaring til, hvordan man bygger den. Nej. Men der er et billede. That is.
skal bruge 2 lange rafter og 2 lidt mindre rafter. Det kan vi godt. Bum. Let's go. Afsted. Det er meget bare at bygge med rafter, det her. Det er længe siden, jeg har gjort det. Her er... Der er en kort en der. En mellemkort. Det kunne være bundraft. Skal vi bruge en, der er lidt kortere? Ja, den her. Ja, det er nok meget godt. Jeg har for små hænder til at holde rundt af den her fede raft. Nå. Så skal vi have popbunden noget af det her. Ja. Skal den være bredere end det? Ja, det er ikke fint. Det er ikke okay? Jo, det kan man ikke. Så tager vi en side hver. Forklarer du mig så, hvad jeg skal binde? Ja. Godt, vi starter bare lige med her at binde et tømmerstik på den her. Jeg ved ikke, om jeg har bundet det rigtige. Det ser okay ud. Så lægger vi den her raft ovenover. Så laver vi bare en vinkelbesnøring, hedder det. Ikke? Så mange har fint brev. Ja, vinkelbesnøring. Så bare lige en gang rundt om. Så hvis man har bundet lidt løst, så bliver det lige strammet op. Det har jeg nok. Så har jeg bare bundet 2 halvstik. Og så har jeg lært, at 2 halvstik er lige så godt som et dobbelt halvstik. Og det er bare nemmere at binde halvstik. Jeg har kun lært at binde et dobbelt halvstik. Okay, så gør det lige. Men ja, altså, det er jo ikke et betydning, at jeg kan finde ud af det. Men er det ikke den der? Så ikke. Hold så op! Så kan jeg bare tage mig igennem med den der. Så skal vi bare have nogle hjul på, Albert. Hjul? En styks slæde. Den er flot. Den er meget flot. Hvad er det så meningen, man gør? Putter tæppe på den, eller hvad? Skal vi ikke bare stå sådan her? Mens en trækker. Det kan da godt være. Hold da op. Den er nok bundet ret godt over i min side, men altså Martins side halter nok lidt. Det er nok derfor, at den er lidt vakkelvorm. Vi er ikke rigtig noget på tværs, jo. Men det er jo mig, der skal være på tværs, er det ikke det? Er det ikke det? Er det ikke sådan, det fungerer? Jo. Så skal jeg bare lægge mig sådan på den nu. Sådan der. Er du klar? Ej, det virker rigtig farligt. 3, 2, 1. Yeehaw! Woohoo! Det kører! Kan du ikke filme det her omfra, så bare sætte et eller andet ind, så det lige der, det går hurtigt? Nu må jeg gerne prøve. Det her er mere farligt end Martin. Sådan. Sikke en slædetur. Skal vi hoppe tilbage til studiet? Ja. Så, for så Søren. Kom vi tilbage til studiet. Så fik vi lavet en tibi. Det gjorde vi. Og en slæde. Ja. Fra vores lille vild med huler og hytter. Det var meget sjovt. Det var det. Vi fik lige øget vores pioneringsskills lidt. Ja. Jeg fik også lige nogen tilbage, tror jeg. Der er nogen, der havde stjålet dem. Det er perfekt. Ja. Hvis I derude kunne tænke jer at se mig, der laver et kæmpestort multitool, så kunne I jo klikke lige her. Og ellers, så ses vi bare i vores næste video. Hej! Hej.